Der var en hel masse mennesker, som lavede Le Parcours til parken i lørdags for at fejre H.C. Andersen. I smoking og alt muligt. Nå, men vi vil jo ikke stå tilbage for det her H.C. Andersen show, så vi vil også gerne udnævne nogle ambassadører, som ligesom kan tale det gode, smukke ord, men vi vil gerne have nogle lidt alternativer af slagsen, og dem har Pelle fundet. Nu skal man ikke tro, at vi på Rundfunk ikke har respekt for H.C. Andersen. Vi synes faktisk, at han var en vildt dygtig forfatter, og han har skrevet nogle fantastiske eventyr. Men samtidig så synes vi måske, at alt det her H.C. Andersen-halløj, det er blevet en lille bitte smule opstyltet. Tag nu for eksempel alle de her officielt udnævnte H.C. Andersen-ambassadører. Det er Helena Christensen, Connie Nielsen, Roger Moore, Paprika Steen, samt en hel masse andre. Fælles for alle dem, det er, at de er vildt kendte, og de tilhører ligesom toppen af samfundet. Nu er det jo sådan, at H.C. Andersen faktisk var en mand, der havde ekstremt stor kærlighed til manden og kvinden på bunden af samfundet, og derfor så tror vi, det ville være lidt mere i hans ånd at udnævne en officielle Rundfunk H.C. Andersen-ambassadører blandt lidt mere jævne folk. De fleste, de kender nok H.C. Andersens eventyr, Den grimme ælling, og rent faktisk så inde i den her store, flotte mand, der var engang en lille grim, spinkel dreng eller en lille grim ælling, som nu er vokset sig op til at blive den her store, flotte fyr med langt, flot hår og usøjneret skæg. En stor, flot svane, som oven i købet kan growle som den smukkeste fugl, og derfor så skal Johnny Hefti udnævnes til dagens Rundfunk-ambassadør. Sådan er det. Mange tak. Alle de mennesker, der går henne, de har betalt mellem 350 og 2600 kroner for at se det store H.C. Andersen show i parken. Det skal de så se sammen med de kongelige og alle de officielle H.C. Andersen-ambassadører. Men jeg synes ikke, de skal snydes for at smage lidt på de evner, vores officielle Rundfunk H.C. Andersen-ambassadør han har. Det skal de få lov til at få her. Det var så dejligt ude på landet. Det var sommer. Kornet stod gult. Havren grøn. Hønet var rejst i stærke ned i de grønne enge. Og der gik storken på sine lange røde ben og talte egyptisk, for det sprog havde han lært af sin moder. Rundt om mager eng var der store skove, og midt i skovene dybe søer. Jo, det var rigtig nok dejligt derude på landet. Hans Christian, hjerteligt tillykke. Respekt. Så er vi hoppet ud for at se, om der er kommet hul